Hvad så YouTube, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg på Freaket Normal Prison, og jeg skal vise jer lidt rundt i dag. Så ja, man starter på den her, og så kigger man ud i luften. Men hvis man vender sig om, så er ulovligheder her. Så kan man så få en bøde på 15.000, hvis man finder narko eller kokain i sin celle. Og så en bøde på 20.000, hvis man er madkimmet, som jeg også er. Her er normale celler, som der er ledige. Der kan man bare droppe ting, hvis man ikke gider have den. Og det er så ulovlige ting, skal det forestille. De er altid regler, flere regler. OP, OP og Kid Kongen. Rank down til C, gider jeg ikke. Rank op til A, det gider jeg godt, men jeg har ikke pengene. Så her, der er der madkæmmerceller, som man kan få. Som den er lige til salg. Men man kan så sælge for meget mere, end man kan i normalshoppen. Og man kan købe, hvor det koster så mange penge. Og lad os lige tage en pickaxe her. Nå, det kan vi sgu ikke. Nå, så køber jeg bare en. Men det kan man samme her. Der er et lille kit. Og undskyld, det lækker. Det kan jeg ikke gøre for. Det er bare sådan en, hvor der er så mange inde. Men her er normalshoppen. Her er der inde. Undskyld, det går så hurtigt. Men jeg skal nå mange ting. Herinde er der link til, YouTuberne. Her er der casino til rigtig penge. Så hvis vi går ud for spawn, der er der... Ja. Her er der casino. Og der kan man så tabe og vinde penge. Og få jackpot. Det koster rimelig meget, vil jeg sige. Men så selv det også i B. Næste stop er min. Lad os lige skrive undskyld, I kan høre mit tastatur, det kan jeg ikke helt gøre ved. Men her er min, og der er, hvad hedder det der? Det hedder lapis. Og sandstone, og og sten. Det samme er der herinde. Der er bare lidt mere af det. Så hvis man kommer herover, så er jeg ret sikker på, at der er hvad det hedder, nu kan jeg ikke zoome, men jeg er ret sikker på, at der er en kaktusvamp dernede. Jeg tror jeg, der er nogle iron guys. Men så kommer vi herover til træfarmen. Og træfarmen, den ser sådan her ud. Man kan bare hugge træ, det er så meget man vil. Så gemmer så lige to ting hernede. Den ene ting, det er, PP-minen. Og PP-minen, det ser sådan her ud. Skal vi lige få ham her. PvP-minen. Ser sådan her ud. Derover kommer der dias. Jeg skal se, om der er nogen. Det er selvfølgelig er der ikke det. Bare for at spørge overhovedet. Men PvP-minen er her. Og herover er der, hvornår den resetter. Den resetter om... Den resetter om lang tid, tror jeg. Ja, jeg gad sgu lige til at se, hvor lang tid. Men så hvis man går op her, så findes der også en anden ting. Og den ene ting, der findes herinde i træfarmen, er Deerpasseren findes herinde. Jeps. Her kan man så købe, dyr herinde for rigtig penge. Okay, måske løjer jeg lige. Der er lige en ting mere, og det er Bob Marley. Bob Marley kan man få, eller kan man bruge til banden. Og min bande hedder Tandløs, og så kan man så få bande level op. Og jeg må gerne være med i min bande, hvis der I gerne vil. Og jeg klipper lige til, at jeg har nok mad. Fordi lige nu har jeg ikke en pind mad, så jeg klipper lige til, at jeg har mad. Okay, jeg fik så madbar igen. Og så
er der lige BM. Og jeg viser kun et BM, der er 3, men jeg viser lige et. Fordi så meget tid har jeg heller ikke lige. Men i hvert fald, BM er herover. Ja, det er så her. Og ja, selvfølgelig dør man. Det var så derinde. Og man skal bare følge. Man skal bare herover til vagtbold 4. Så skal man herhen. Og man skal bare følge den her gang. Og så skal man gå ned, og så skal man bare lige gå hele vejen hen. Men nok om det. Jeg skal lige vise en celle. Og den celle, det er en helt normal celle. Så hvis der folk ikke er med kæmpe, så kan I så kigge. Fordi så kan I så se, at hvordan en helt normal celle ser ud, når den er har weedfarm i. Men sådan her ser den ud. Den er ikke så stor, men hvis man er sådan her, så kan man få 31 weed. Højst 33 kan man, fordi man skal også lige dække, hvad det hedder, den her, og døren. Så helt præcis, så er det, hvad det hedder, 31, eller 33 weed. Men sidste stop, det er min celle. Og jeg er ikke helt for weedfarm i, fordi jeg har lige fået min celle. Så det er ikke for så lang tid siden. Men min celle er herinde. Ja, min celle er herinde. Sådan her ser en meget celle ud. Jeg har ikke lige så mange ting i, fordi jeg lige har fået min celle. Men der er en lille weedfarm hernede, og lad os lige hisse den. Sådan der. Ja. Jeg tænker bare lige at plante senere. Så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og hvis I kunne lide den her video, eller serie, jeg begynder at lave herindefra, så må I gerne smide et like. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.